Hey! Og så går det bare, han stiller dig. Nu skal vi se Chris lave noget BMX! Okay! Præsentér! Christoffer! Og der har vi den grimme Kevin. Lad være med at sige sådan noget, faktisk. Det er sgu irriterende. Okay, her har vi ham. Pas på, du kan. Her har vi ham. Øj! Så lækkert. Hvad er tæt på det der? Så kommer han igen. Han er verdensmester med til det rigtigt. Hey, det er så lækkert ud. Med skoen i en vandpyt. Så godt lavet, Christoffer. Way. Mig med min egen. Og mig bagefter. Optag mig. Skal I skynde jer? Nej, det kan vi ikke nå. Jeg har kun 15% batteri tilbage. Niels med på en mig. Simonsen.